Jeg sidder her med rygstykket til min Wednesday sweater fra Petit Knit og skal til at samle masker op til venstre skulder. Hvis du sidder med en anden opskrift, hvor der skal samles masker op, så kan du også sagtens bruge den her video. Men den venstre skulder, det tricky ved den er jo, at vi samler op fra retsiden, og så samler vi altså op herinde fra halsen af og ud mod ærmegabet. Og for så at vide, hvor vi skal starte med at samle op, så skal vi altså lige have talt de her masker. Og jeg har sat en markør her i den 31. maske, fordi jeg skal samle 31 masker op til min skulder. Og måden jeg har talt dem på, det har jeg gjort ved, at jeg lige har vendt mit arbejde rundt her, fordi så kigger jeg på arbejdet i den retning, det er strikket. Så har jeg min kantmaske herude, som tæller som den første. Og så skal jeg altså kigge efter de her V'er. I kan se, der ligger et V her, som så er nummer 2, og nummer 3, og nummer 4, 5, 6, 7. Og så tæller jeg bare derudad. Tæller det antal, jeg skal samle op. Og så har jeg sat en markør her i den 31, som er det antal, jeg skal samle op. Og den sidder altså lige midt i masken. Når vi så vender rundt her, så skal vi samle op imellem maskerne. Og så kan I se, at nu ligger mine masker ikke som et V, men nu ligger de faktisk som et omvendt V, fordi vi har vendt rundt. Så jeg skal altså samle op imellem omvendte V'er, så jeg samler altså op i det, der nu ligner et V, for at samle op imellem maskerne. Så jeg tager lige mit garn her, og min strikkepind. Og hvis du synes, det er svært at samle de her masker op, så skal du ikke være bleg for at finde en hæklenål frem til at hjælpe dig. Men så har jeg altså min 31. maske her, så jeg skal samle op her ved siden af. Og jeg kan bare se, at jeg kan heller ikke få fat i den første. Sådan der. Og så samler jeg altså bare op herud af imellem maskerne. Nu er jeg næsten nede for enden. Jeg mangler at samle 2 masker op, og jeg har 2 masker tilbage. Jeg har et omvendt væg her, og så har jeg min kantmaske herude. Og til slut, der gør det, at jeg samler op her ved siden af den næste maske, og så samler jeg den sidste op i selve kanten. Så I kan se, der sidder et omvendt væg her, og der går jeg så ind midt i det. Sådan der. Og samler den sidste maske op. Så er der godt nok kun lige en halv maske imellem her, sidste maske og anden sidste maske, men det er altså sådan, jeg synes, at jeg får den pæneste kant. Hvis nu du sidder med en opskrift, en anden opskrift, hvor du skulle samle op med den korte ende af garnet, så har jeg altså en video, der lige praktisk viser, hvordan man gør det. Og når du så skal samle op til din højre skulder, så slipper vi jo for alt det her med at tælle ind, fordi at du samler op på retsiden, så starter du simpelthen bare med at samle op herude i kanten og samler ind mod nakken i stedet for.